Jeg oplever, at mange kvinder synes, det er svært at arbejde med mænd som hovedret. Det tager lang tid, det er besværligt, og det bliver sjældent særlig vellykket. Men faktisk, så er det ikke så svært, og så er det gratis. Ja, jeg har faktisk snydt lidt og allerede været nede på Lasses og hentet mig et eksemplar. Først så tager man skraldet af den. Og så skal den bare renses. Overflødet fedt bør fjernes. Det er ikke særlig rart at se på, og så ser det ikke særlig godt ud. Så mangler vi bare lidt krydderi. Det er i orden at eksperimentere lidt, men med antabus, lykkepiller og Viagra går det ikke helt galt i bilen. Det skal nok komme til at virke, så mangler vi bare garnituren. Ej, nu går det galt. Ja, og der har jeg jo snydt lidt. I'm ready for my close-up. Jeg vil give et par gode råd, inden vi slutter den. Det her er obligatorisk i enhver kvindes hjem. Brun sæbe med hashish duft. Og hvis du vil drive den helt til vanvid, så skal du bruge denne ølkolonne parfumen ølduft. Så skulle den vist være klar.